Der var gang inden. Ja. Se, men jeg kunne ikke mærke en skid på det liv, eller? Vil du tage en god billede, ikke? Jeg kan love dig for. Nej. Ja, det går jeg ud fra. Men jeg vidste det på et tidspunkt, at jeg skulle drikke. Klokken er 5 om morgenen. Kan du fortælle os, hvad der foregår? Men dig, der har haft en affære med slangen. Prøv nu at tage fat i den slange. Tag fat i den og så ram toilettet. Mike han går amok, hvis du rammer den. Benjamin, Mike går amok, hvis du rammer slangen. Stop med det der. Afstand, det skal ikke have selv. Okay, vi går lige frem. Der var gang inden. Ja. Se, men jeg kunne ikke mærke en skid på det liv, eller?